Hej, det her det bliver min første podcast. Og det kommer til at handle om Facebook. Fordi det er jo det, vi alle sammen bruger i hverdagen. De fleste af os i hvert fald. Jeg kender et par stykker, der ikke bruger det, fordi de synes det er meningsløst. Og det er det egentlig også. Fordi man kan jeg har en besked. Nu kæft. Nej, det var ikke bande på den podcasten. Nej, det er det fordi vi kan skrive med hinanden. Men hvorfor ringe på om det her? Det koster jo ingen penge. Vi skal bare sidde og skrive, ikke? Ja. Du kan også spille spil, altså. Du kan spille Tetris, du kan spille Farmville, du kan spille Bubble Witch Saga. Ja, det er nærmest som, hvad skal man sige, et spil? Facebook er et spil? Ja. Facebook er nærmest et spil, ja. Ja. Og ja, vi tager spille noget Tetris nu. Fordi jeg er ikke så god til det, men jeg hader så tabe, så det kan ikke passe, hvis jeg ikke kan vinde i det. Jeg kun lige rank 6, fordi jeg er dårlig, undskyld. Men der er også mange ting, der man skal passe på. For eksempel det der, nu står der deroppe, at de røde linjer parallelle. Nej, ikke. Står der, klik rigtigt og svar og vend 2 gavekort på 10.000. Hvis man svarer rigtigt, så man lige får 10.000. Ja, det er nemt. Ligesom de 100 andre, der skal ikke. Man fandme noget at være millionær, hvis det rent passet. Men det gør det jo ikke. Fordi den har været lort. Nu spiller jeg fandme noget Tetris. Tetris. Så tror nok, der er noget, jeg kan fortælle. Men jeg er god. Ingenting. Men Tetris, jeg bruger det selv meget, fordi der er nogen, jeg kan snakke med. Og se, det ender rundt eller ud. Og det er jo bare ikke godt. Det er så usundt. Jeg skulle lige jeg har spillet fed. Tyk er ligeglad. Og det er tyk. Jeg kan sige, jeg er ikke tyk. Det kan vi så til at være ligeglad med. Hvis I kan lide det, så skriv i kommentaren. Og nu har jeg glemt, hvad klokken var. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver. Jamen, jeg spiller lige Tetris, når jeg er færdig. Og hvad siger, hvad her kamp, det var 2 minutter, ikke? Jo, 2 minutter. Så hvis jeg sidder og spiller det her i 2 minutter, så skader det nok heller ikke her, vel? Gør mig skrive ikke. Skader jeg sidder og spiller Tetris. Den kan være det. Sidst han owner mig jo. Fordi jeg er så dårlig. Se, hvis jeg prøver den ned der. Se, nu har jeg jo 4, han har 5. Der er 29 sekunder tilbage. Det er det så. Lige jeg var en lang. Kom nu med en lang. Shit, jeg dør. Jeg må bare ikke få en ko på mig, så jeg er ligeglad. Pis, det fik han til god. Undskyld, jeg råber. Facebook, ikke? Har alle sine venner, man kender det, hvor man sidder næsten på hele dagen. Altså, man kan få det til mobil, man kan få det til iPod, man kan ellers, og computer. Er der andet, som jeg skriver i kommentaren? Ja. Så er med Mads Roller, jeg kan også sige, jeg er med Fris, og jeg er med Natholdet, jeg er med nogle Minecraft show, for jeg spiller Minecraft. Og så er jeg med ham der Stander, kommer ned Geo, fordi han laver ret sjove videoer. Men ellers, jo, Claus Eriksen. Og der kan du 1 million før de andre lande. Det ved jeg så ikke. Hvad er på? Det er lidt tjek. For statusen. 260.000 og 708. Så ved jeg også den. Og den er der mange af mine venner, der er med mig. Det er helt vildt. Og så er jeg faktisk sådan folk, jeg ikke kender.
Hvorfor kan han spille Farmville?